og velkommen til den her video. Jeg hedder Maria, og tusind tak, fordi du har valgt at trykke ind på en af mine videoer. Det er jeg bare mega, mega glad for. Dagens video indeholder reklame, og den indeholder reklame for Proxy. Fordi i dag, der skal vi åbne noget, som jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til at åbne. Det har jeg vist før her på kanalen, og det var en stor succes, og der var rigtig mange, der gerne vil have, at jeg viste endnu mere. Og det skal vi gøre i dag. Og her snakker jeg selvfølgelig om Slime Café. Det er simpelthen her, hvor vi kombinerer squishies sammen med slim, og så kan vi lave noget rigtig, rigtig spændende. Jeg skal bare lige huske på at sige, fordi at der var rigtig mange, der spurgte om det i sidste video, at spurgte omkring, at de var sikre, er det nu rigtigt, at de er uden gift, osv. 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 Og til det skal jeg bare lige sige, at det er de. De er testet både i Europa, i Danmark og Miljøstyrelsen, og de overholder alle love og alle krav. Og hvis man stadigvæk tænker, ej, det passer ikke, Maria, men det gør det, fordi Miljøstyrelsen er noget, vi kan stole på, både når de siger noget er giftigt, men også når de siger noget ikke er giftigt. Så Slime Café er helt til top, og der er intet ballade med Slime Café. Jeg har savnet mine squishies. Der er måske mange af jer, der kan huske, at jeg bruger squishies, når jeg sidder og arbejder ved computeren, fordi det er ligesom med til at afstresse mig. Så jeg har savnet at sidde med en squishy, fordi at, det er en rigtig god måde at sidde og blive afstresset på. Det vi skal åbne i dag er denne her kasse. Den er kæmpestor. Den fylder nærmest hele skærmen. Og det der er fedt med Slime Café, hele temaet er sådan noget kage, is, alt muligt sådan noget lækre sådan til start, og bare noget, man bliver rigtig lækker sulten af, faktisk. Og det fede ved det er, at de kombinerer squishies, og de kombinerer slim. Og det er en rigtig sjov kombination, og jeg har tit undret mig over, hvorfor der ikke er flere, der har kombineret det, fordi det giver bare sindssygt god mening. Hvis I er interesseret i det, så tryk på links ned i beskrivelsesboksen, så kommer I til nogle steder, hvor man kan købe det henne. Men skal vi ikke bare komme i gang med at åbne den her kæmpe, kæmpe kasse, og se, hvad det er, de har sendt mig. Og i hver serie, der er der 10 forskellige, så man kan samle de der serier. What? Men som I kan se, så er der her først en lille folder. Og hvad de forskellige sådan, menuer hedder, det er faktisk en menukort til squishies og slim. Det er da simpelthen mega sjovt. Hvad kunne du tænke dig at købe i min lille kagebutik? Men det er ligesom det, det hele går på. Det er, at det skal være sådan en lille café. Så har vi her vores, det skal være sådan det de kalder sådan noget topping. Og der er en lyserød, får vi med. Så får vi en lilla med. Okay, den havde jeg så ikke set før. Og så får vi faktisk en pose med sådan noget ekstra slim med. Og det er ligesom sådan noget jordbærsovs, tænker jeg, det skal være. Og så har vi jo selve squishies. De her, de er jo pakket ind, så vi ikke kan se, hvad det er for nogen. Så du har også hele det her surprise element. Og dem får vi to af. Vi starter med at åbne den første squishy. For det første, så får vi sådan en lilla en med. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det skal være endnu. Vi må lige se, hvad det er, når vi får samlet den hele. Igen, jeg har savnet squishies så meget. Så fik vi sådan en her flødeskumsen med. Den er ikke sådan super slow. Den er mere sådan, lidt mere sådan hårdere i det. Og det ved jeg, at det var der rigtig mange af jer, der også godt kunne lide, når I legede med squishies før i tiden. At de ikke alle sammen var super slow. Hov, så fik vi en lilla en med, hvor der er noget blåt frosting på toppen. Og den er faktisk sådan forholdsvis slow. Så indtil videre har vi fået 3. Og så har vi fået endnu en lilla en med. Og den sidste ting i posen, det er selvfølgelig vores slim. Hvis I kunne huske det, så fik vi også det der menukort med, så vi kan faktisk se, hvad det er for en, vi har fået i den her pose. Og jeg kan se, at vi har fået sådan en rosette layer cake. Den måde, de anbefaler, man samler den på, det er, at man tager den ene lilla ned i bunden. Så tager man denne her på toppen. Så tager vi den anden lilla.
og så tager vi det hvide sådan på. Så kan I se, der er det faktisk sådan en kage, lidt ligesom sådan en lagkage. Super, super fed. Jeg elsker, at man får så mange forskellige squishies med. Du får både nogle, der er slow, så får du nogle, der ikke er slow, men sådan lidt mere hårde i det. Så du får faktisk bare utrolig meget med. Men det fede, som sagt, ved det her squishies, det er, at vi kan putte det her slim ovenpå. Så lad os give det et forsøg. Det her det er nærmest sådan næsten ligesom bagedysten. Den her slim er rigtig, rigtig sjov, fordi det er ikke en typisk water slime. Den er meget, meget sådan elastisk, men alligevel så går den i stykker lidt, hvilket betyder, at den er helt fænomenal at putte ovenpå squishies. Så lad os pynte vores kage. Det vi jo også fik med, det var, at vi fik yderligere frosting med i vores pakke. Vi fik en ekstra slim, og så fik vi jo to af vores, sådan som vi kan lave sådan noget rigtig frosting med. Det her, det er ikke ligesom slim, det er ligesom potty. Og det er nok noget af min favoritslim, det er potty, og det er der rigtig mange af jer, der ved, hvis I følger min Instagram, hvor jeg elsker at sidde og lave potty. Men lad os prøve at se, om vi kan lave sådan en frosting jordbærflødeskum op på toppen. Jamen folkene, så er vores kage jo faktisk pyntet. Vi brugte alt det, man får med i posen for det her. Jamen det er faktisk alt andet end det her frosting. Ellers får du faktisk alle de her squishies med at få slim med. Det her det er noget, man køber ved siden af, og det er super fedt, fordi der er til virkelig, virkelig meget. Jeg har næsten en hel pose fyldt stadigvæk, og jeg brugte kun sådan et lille stykke. Så der er til rigtig, rigtig mange squishies kager. Som sagt, så har vi den sidste her. Lad os få åbnet den. Der har vi nogle hindbær. Og det er igen en af de lidt mere hårde squishies. Og så har vi en lyserød, tror jeg det er vaffel eller kage. Og så har vi noget, det kunne måske godt være noget flødeskum måske, eller måske noget creme. Og der har vi den sidste lyserøde. Så jeg tror, det er sådan en, hvor man skal lave sådan et kage igen i nogle lag. Lad os se, hvilken farve slim vi har fået med. Der har vi fået en blå slim med. Vi fik en hindbær square cake, altså en firkantet hindbærkage. Så er det tid til, at vi skal putte noget slim på. Det fede ved de her pakker, som slimen kommer i, det er faktisk, de er lufttætte. Så I kan opbevare jeres slim lige så lang tid, I vil, i de her lufttætte beholdere. En super fed farve, den her. Den er sådan neon lilla. Jeg tror lige, vi gør sådan der. For jeg vil gerne have, at den der slim løber lidt ned over kanten. Og så putter vi det der hindbær på bagefter. Så bagedyst, I ringer bare, hvis I tænker, at jeg er super skarp til at pynte kager. Putter vi den der hindbær på. Den ser allerede mega lækker ud. Men vi har jo faktisk to tilbage af de her frosting. Vi har vores lilla, som jeg tænker stadigvæk er lidt ligesom sådan en potty. Og så har vi det her ekstra slim. Vi bruger det her frosting, der er lidt ligesom potty nu, og så skal vi lege med den her slim bagefter. Nå, men vi starter med at simpelthen at se, om vi kan lave noget andet, end hvad vi gjorde før. Så vi laver nogle masse små sådan kugler, som måske kunne forestille at være vindruer.
Og lige meget selvfølgelig, hvor meget I får lyst til at spise dem her, så er det her jo ikke til at spise. Selvom at de ser virkelig sådan ægte kageagtige ud. Noget af det, som jeg også rigtig godt kan lide ved det her sæt, det er, at tingene super let kan skilles fra hinanden. Det gør, at du ikke ødelægger dine squishies og slim, når du blander dem sammen. Folkens, jeg har simpelthen gjort en opdagelse, og det lyder større end hvad det er, men det er simpelthen bare ved at kigge i brochuren. Som I nok kan huske, hvis I så den tidligere video, jeg har lavet med Slime Café, jeg linker til op i hjørnet, der viser jeg en topping, som er nærmest sådan noget skumvoks. Og nu giver det mening, for der er 4 forskellige former for toppings, og der er sikkert nogle af jer, der tænker, ja Maria, det ved vi da godt, jeg vidste ikke. Den vi prøvede sidst var den, der hedder Very Berry, og det var ligesom skumvoks. Og det er simpelthen fordi, der kan du lave nogle rigtig, rigtig fine sådan noget swirls, og det kan ligne total flødeskum. Dem vi har prøvet i denne her video, det er den, der hedder Razzleberry og Grabify. Og det er fuldstændig ligesom Putty. Og der kan du lave de der swirls, som de også skriver. Så har vi herover 2 forskellige sådan noget slim. Og den ene er den, der hedder Layer. Og det tænker jeg, det er sådan en, der flyder meget let ud. Måske sådan meget sådan water slim-agtigt. Og hernede, der har vi sådan noget, der kan strække og som er drizzled. Og den, vi skal kigge på nu, det er Strawberry. Og okay, der får man meget slim med her. Vi ser, om jeg kan få det ud. Ingen slimlyd i den her, fordi det er sådan en gennemsigtig sådan slim, og den minder rigtig, rigtig meget om en water slime. Og den er rigtig, rigtig flot rød, og så tusind tak til alle jer, der så med for første gang. Tusind tak til alle jer, der har set alle mine andre videoer. Og husk, der er links nede i beskrivelsesboksen, det vil sige lige nedenunder den her video, hvor jeg har skrevet, tryk her for links. Og tusind tak, Proxy, fordi I havde lyst til at sende mig de her squishies og det her slimy café. Jeg har glædet mig rigtig meget til at lave den her video. Men vi ses alle sammen til næste video. Hej hej!